så blev det lige tid til, at jeg får samlet mig sammen og får klippet lidt video sammen. De her videoklip her, de er filmet i slutningen af oktober og november. Og her der er vi punkteret på en traktor, så jeg er lige ude og bygge en traktor om. Så han kan fortsætte med at strø halm på gyldtank. Og så kunne jeg så med lidt snille lige få traktoren hjem til os selv. Og jeg kunne pumpe den op, og så kunne jeg nå at komme hjem og egentlig få den kørt ud og så få skiftet dæk på den. Så der kom lige 4 nye kuverter på. Dækkene var revnet i kassen, så de var faktisk ved at springe. Vi havde håbet på, at vi bare kunne have lavet dem med en lap, men det var umuligt. Den gør det pænt, sådan en gammel traktor med ny dæk på. Det pynter altid. Der kan vel tage et par tusind timer til. Og skifter man bagdæk på dem her, så skal man også skifte fordæk, for ellers så passer fjulstrækket ikke. Så det er et must. Så kom jeg lige ud og klippe eller slå lidt med vores butterfly. Ude og spille lidt Nintendo. Hvis man har haft sådan en Nintendo Game Boy, så er det fuldstændig samme lyd. Kabinet, der er i sådan en Glas 870'er her. Jeg kører med tre knivbjælker af ni skiver på hver. Så det gør, at jeg får en arbejdsbredde på lidt over 10,2 meter. Det er så første gang i, og er det 3 år, jeg kunne køre med vores butterfly her. Så det her, den her har jeg ikke kørt med før. Den er blevet skiftet ud, siden jeg har kørt med den. Jeg har kørt med en af de gamle Kvernland butterfly med de der store fjeder, der sad på om bagved. Skal jeg til at køre et langt stykke på vejen, så kan vi lige låse, så vi ikke risikerer, hvor der sker at tabe trykket ud til fronten. Bagenden af den her krimper, den vejer et tons mindre end den forgængeren. Der er i hvert fald en mærkbar forskel på vægten i forhold til de gamle butterfly sæt. Det er lidt sjovt at køre med vægtmæssigt. Det endte med at blive det sidste græs, der blev slået i 2021. I hvert fald ved os. Det var de marker her. Ugen efter, der blev det rimelig meget regnvejr igen. Så blev det tømning af møgstak, eller stald er det jo. Den her dag, der er det kun vogn, jeg har med, til at de kunne komme ud med det. Sådan vi, det skulle køres rimelig langt, så nogle gange fylder vi det også direkte på møgspredet. Vi skal tømme stallen på en dag, sådan at køerne de ikke er væk fra dybstrålelsen i mere end en enkelt dag, så sætter de sig ikke i mælk.
Så vi har to vogne med, og de har selv to vogne her, hvor vi kører. Så jeg havde fire vogne at fylde i. Og så ved vi at få den her gummigæde, der har lang arm på, så kan jeg lige nu komme op og læse over de høje sider på vores busstopvogn. Jeg skal så lige passe på, der er skinner i loftet til, at der er sådan en strømaskine, der kører i loftet. Så jeg skal sørge for, at de holder ved siden af skinnen, så jeg ikke når at ramme i skinnen. 7-9-13 har jeg aldrig nået at ramme nogle skinnerne af nu. Den har dog ved at falde ned i maskinen, men det de havde fået svejst for mange af ijernsbjælkerne fast på selve spærene i stallen, så de var revnet. Og det var op over spalterne op ved malkegraven, der så robotter nu, at der faldt fag strømmaskinen faktisk ned. Jeg har heldigvis ikke været op og støde på den. Siden vi tømte stallen sidste gang, der er der blevet sat sådan nogle vindblæser eller propeller op i loftet for at få køerne til at komme ned på dybstrøgelsen. De er lidt dårlige, de der køer der, så de vil rigtig gerne stille sig op i den ene ende af der, hvor man kommer ind på dybstrøgelsen, der ligger de sig. Så er der så blevet lavet sådan, at luften bevæger sig lidt i den modsatte ende for at prøve at trække køerne væk fra den ene ende af, sådan at den bliver mere besat hele dybstrøgelsen. Så dem skal jeg også lige passe på nu. Så fik alle vognene et læs. Så er vi ude i en anden stald. Der er så en lille sidebygning, hvor der er, mener det er nogle goldkøer og sådan noget, der går hen. Der skal lige huske at have mit rotorblink af. Fordi der er ikke mere plads end godt er. Det er der enden af den gamle kostal, hvor de stod i bindestal, og så lavede om til en dybstrøgelse. Det her, det skal faktisk til biogas, så der kommer en lastbil lige om lidt, hvor jeg så skal læse det på. Så blev jeg lige lukket ud med stuparen og skulle lige
stup har noget jorden efter Baltic Pipe. Men ja, det var lige godt nok. Her der havde de fået, var det 70 mm en 14 dage i forvejen. Men ja, så vi, det var sådan lige en engangsforestilling. Så var jeg ude og hjælpe et andet sted, hvor de kørte i stykker med deres rive. Hvor de selv har slået det med, med deres egen lille, en lille butterfly. Så det er her, der passer med, at jeg kan køre og tage 5 skår med på en gang med vores store rive, der er 12 meter. Så det er bare at køre direkte over det ene, den ene rimmel. Og lige fremme, der kan I se, der er portalkranen ude ved Lindeværftet. Så det er ude på den anden side af Munkebro. Skulle jeg lige ud og flytte lidt vrapballer, så jeg var lige hen og prøve at få monteret frontlæseren på min traktor. Den er på 2 gange om året eller sådan noget. Det er ikke sådan, når vi har gummigeder, randgraver og minilæsser, så den her frontlæser, den bliver ikke rigtig brugt mere. Men ja. Så er ude på en hyggeopgave. Hvor der er noget byggeri ude i Odense. Hvor der så er et vandbassin bagved, der skal tømmes for gammel slam. Sådan et overløbsbassin. Så jeg skal køre og hygge mig en hel dag med at holde vejene, så lastbilerne kan komme op og ud. Måske lidt naivt, men jeg havde et ræb med, hvis jeg så skulle have holdt dem lidt. Men det nåede ikke, og det hjalp jeg fik. Fejt kørepladerne af lastbilerne kom på. Så kunne de selv trække op. Det er en kust, den er 2,60 meter. Det var nogen, vi fik lavet for mange år siden, hvor vi kørte og skulle rydde noget sne. Og der var det et krav, at vi skulle kunne feje, inden vi saltede på parkeringspladser. Og derfor har vi 2 af de her kuste. Og i dag der er det meget dejligt at have noget bredde på dem, til når vi kører og laver sådan noget her. Se slambassin, det er ude til venstre. Og det går lidt opad, når de skal op igen lastbilerne. Og dagen i forvejen havde jeg kæmpet med at komme op. Så derfor skulle jeg prøve at se, om jeg kunne feje pløren væk, så de kunne få bid. Og det var nok til, at de... Jeg nåede aldrig at trække nogen af lastbilerne fri. Eller holde dem på pladerne. Så jeg skulle bare køre og hygge mig. Og få det til at... Pas med, at de var nogenlunde rene, pladerne. Sådan en rigtig dejlig efterårsarbejde. Så nåede vi et punkt, hvor der skulle til en ny børster på. Så det er helt dejligt at få en ny børster på.
så blev vi færdige med det. Og så var det ved det for denne video.